Would you call this a psychic experience? Thank you.
Thank you.
Kondiler blev sat på en prøve. Den der Bulgarian split squat. Første gang jeg prøvede på at køre den med vægt. Jeg sagde, at den kørte uden. Eller med elastik. I power rack. Så var det lidt at holde på balance, den her gang skulle køre uden. Så en udfordring. Det kunne mærkes, om det har kørt 20 kilo på. Og min lår var allerede ramt på første øvelse. Nogle gange sker det, at min lår smadrer os på sådan noget så simpelt som lægestængsel. Det er fedt nok. Så er det jo bare varme. Men alt det her synes jeg godt. Jeg har god føling med benene. Så god træning. I går kom jeg ud afsted. Mandag. Anden god dag. Så var jeg ved at spænde. Det var bildag. Og dag. Jeg skulle også lidt af en slået om mandag, der var tæt på. Men tak for at være Christian. Kom jeg afsted. Og jeg lavede en aftale med ham. Om at komme herop. Nu forsvandt jeg så lidt. Han skulle bare tale om bryst, så ikke fordi vi skulle tale sammen, men så kom vi op. Så hvor jeg slap, så skulle jeg til benen i går. Så fortsatte det bare på i dag, og så i morgen er det ryg. Torsdag bliver det så bryst. Fredag, ben igen. Lørdag bliver det noget skulder og arme. Og så er det spredt af. Søndag. Og så startede forfra igen med manden med ben og så videre og så videre. I dag havde jeg min laveste vægt nogensinde. Inden for det sidste valg på halvår. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men den sagde 109,4. Det er cirka 1,4 kilo under, hvad den var i lørdags. Så, I don't know. Jeg ser bare, om der bare på grund af lidt mave og så videre. At jeg er tilbage på planen, og så kan jeg sige 110 helt eller lige under. Men det er så fedt. Lad os se, hvad det siger. Hvad vægten siger på lørdag. Men jeg fik i gang med at prøve på at spise noget torsk. I er velkommen til at skrive ned over lige her nedover, hvis I har nogle gode forslag til, hvordan man laver torsk. Jeg skal prøve på at lave det i orden i aften. En folie med noget krydderi. Måske, jeg har ikke fået købt nogen citron, det skal være. Måske jeg lige skal gøre det. Lægge en skive citron på. Giv mig dit, jeg ved det ikke. Eller ikke, jeg laver aldrig fisk, hvad jeg prøver mig faktisk ikke at fiske, medmindre det er sushi. Eller fisk lidt mere lade og på fritter til. Det kan vi lige. Så det skal jeg prøve her. Det bliver mit, nu skal jeg ud og have min shake. Det bliver 60 gram whey humor fra Body Science. Og
så en 20 gram mandler. Det er min bostik. Og så bliver det derfor hjemme at lave. Prisen er klar, så jeg skal bare lave torsen. Det tager vel 6-7 minutter eller sådan noget at lave det i en varm ovn. Og så er det good to go, så har jeg kun et måltid. Det er noget chokoladepudding. Lavet på æggehvid og Body Science Casin. Chokolade. Double rich chocolate. Glutenfri og laktosefri. Brugs kun i Sverige. Så over og besøg dem i Malmø. Men nu er det shake time. Tak for i dag. Hej.